Og det er vildt. Det starter. Du skulle se de ramlokker, der sad i. De var smeltet. Ja, det er klart. Men den kører sgu. Ja, det må man sige. Ja, det er muligt. Ja, så den. Sådan er det, når man ikke skal sætte sin bærbar på en kogeplade. Men nye ram kan jo gøre underværker. Det skal det bare have nye rammer og nye bund, skal den ikke? Så kører lige en checkdisk på den. Ja. Så den skal være fin igen.